Formålet med at lave en SWOT-analyse er, at man kan opstille virksomhedens stærke og svage sider samt muligheder og trusler. De stærke og svage sider i en virksomheds SWOT-analyse er interne forhold, altså noget som virksomheden til dels kan være med til at bestemme. Muligheder og trusler er de eksterne forhold i SWOT-analysen. Dette betyder, at det er noget, som kan påvirke virksomheden, og som virksomheden ikke selv har indflydelse på. Modellen kan bruges, så virksomheden kan få indblik på, hvad kan de gøre anderledes, hvad skal de måske tage hensyn til, er der flere trusler end muligheder, osv. osv. Hvis vi tager en gårdbutik, vil deres stærke side være, at deres frugt og grønt muligvis er økologisk. Det er også en stærk side, at varerne er friske og nyplukkede. En svag side kunne være, at frugt og grønt er dyrere, når man køber dem helt friske, så prisen på varen vil højst sandsynligt være højere end butikkerne. Mulighederne for en gårdbutik kunne være, at folk begynder at blive mere sundhedsbevidste, end de er i forvejen. De kan også blive mere miljøbevidst og udelukkende vil købe økologivarer. Trusler for en gårdbutik vil være, at folk fra landet begynder at flytte til storbyen. Folk i storbyen kører næppe ud til landet for at købe frugter og grønt. En anden trussel kunne være, at der vil komme flere og flere industrikvarterer, der hvor markerne ligger nu. Det vil reducere salget af frugt og grønt. Formålet med Antofts vækstmatrix er, når virksomheden vil udvikle sig, altså være i vækst. Der er 4 dimensioner: markedspenetrering, produktudvikling, markedsudvikling og diversifikation. Dog bliver diversifikation ikke brugt særlig hyppigt. Når en virksomhed ønsker at øge salget af sine nuværende produkter på det nuværende marked, kaldes det markedspenetrering. Produktudvikling anvendes, hvis virksomheden vurderer, at deres nuværende marked er stabilt, men at produktet ikke længere lever op til kundens behov på en tilfredsstillende vis. Man kan fx erstatte eller forny et eksisterende produkt. Markedsudviklingen er, hvis virksomheden vil sælge et nuværende produkt til en ny målgruppe. Det kunne fx være, at de vil sælge til udlandet eller lignende. En gårdbutik vil kunne bruge denne model til at finde ud af, hvor de står nu og hvor de gerne vil stå. Ud fra denne model kan de også se, hvad de skal gøre for at skifte spor. Omverdensmodellen viser den afhængige og den uafhængige omverden. Den afhængige omverden, også kaldt nærmiljøet, består af de aktører, som virksomheden er i jævnlig kontakt med. Virksomheden kan i et vist omfang påvirke den afhængige omverden. Her er kunderne, konkurrenterne, leverandører og mellemhandlere. Alle har en stor betydning for virksomheden. Den uafhængige omverden, også kaldt fjernmiljø, er de ting, som påvirker virksomhedens beslutningsgrundlag. Virksomheden kan kun i begrænset omfang eller slet ikke påvirke den uafhængige omverden. I den uafhængige omverden findes blandt andet miljø, medier, politiske og lovgivningsmæssige forhold. Det kan bruges til at se, hvad man egentlig skal tænke over, når man går ind i iværksætterlivet. Forskellige virksomheder har forskellige ting, de skal være meget påpasselige med. For en gårdbutik vil omverdensmodellen kunne bruges til at se, hvad de egentlig skal tage højde for. For eksempel skal gårdbutikken være klar over, at der er meget fokus på miljø. Hvis jorden, hvor kartoflerne har groet, ikke er helt i orden, vil der måske endda komme politiske og lovgivningsmæssige forhold indover. Her vil medierne også kunne gå ind over. Konkurrencestrategi er, når virksomheden skal vælge, hvilken strategi de vil gå efter. Hvilken konkurrencemæssig fordel skal de satse på, og hvor mange målgrupper skal de satse på. Formålet er for virksomheden at finde ud af, hvad de gerne vil gå efter. Gårdbutikken vil her kunne se, hvilken gruppe de skal gå efter. Vil de sælge til mange, eller vil de sælge til få? De kommunikationsmæssige positioner fastlægges primært ud fra virksomhedens markedsandel. Øverst er markedslederen. Markedslederen vil typisk være en stor virksomhed, som tager stilling. Typisk kendetegn for markedslederen er, at de er først på markedet med et nyt produkt. For markedslederen er det strategisk hovedmål at forsvare sin førerposition. Dernæst kommer markedsudføreren. Typisk kendetegn for dem er, at det er den næststørste markedsandel. Hvis de vil overgå markedslederen, burde de satse på samme målgruppe som markedslederen, men have en bedre løsning på kundernes behov. Herefter kommer markedsfølgeren. Det er en fredelig konkurrent for markedslederen. Her efterligner de ofte markedslederens produkter og sælger dem billigt. Sidst kommer markedsnicher. Her betjener de en lille del af markedet. Størrelsesmæssigt er markedslederen ikke interesseret i markedsnicher, da de har så lille en del af markedet. For gårdbutikken vil de nok have en lille plads og være en markedsniche eller en markedsfølger, medmindre det er en stor gård, som sælger til store virksomheder.
Værdikæden består af en række aktiviteter, der udføres med henblik på at skabe et produkt med størst mulig kundeværdi. Først er der produktudviklingen. Det er vigtigt for en virksomhed at have produkter på vej, når de gamle produkter er forældede. Det er selvfølgelig også på grund af konkurrencemæssige forhold, at produktudviklingen altid skal være klar. Dernæst er produktionen. Produktionen er de aktiviteter, der foregår i forbindelse med omdannelse af råvarer og færdige produkter. Så er der marketing. Marketing er de aktiviteter, der skal udføres med henblik på markedsføring over for både mellemhandlere, men også slutkunder. Her f.eks. reklame, prisfastsættelse osv. Til sidst er der salg og service. Service er, hvor god virksomheden er til at tage imod og sælge en vare. Er de sure og irriterede, vil servicen ikke være særlig god. Er de derimod smilende og glade, ja, så er servicen god. En gårdbutik vil kunne bruge denne model til at se, hvad der vil være godt for dem at gøre. Om de skal begynde at dyrke en ny form for kartofler, eller måske skal de satse på en helt anden ting. Det potentielle marked består af alle de mulige forbrugere, der kunne tænke sig at købe eller bruge produktet. Her er det effektive marked, som udgør de konsumentenheder, der bruger produktet, hvor det latente marked består af de konsumentenheder, der ikke bruger produktet.